Så alle sammen, Emerald Fiona her, og vi er tilbage med mere The Last of Us. Joel, han er på benene igen nu, og skal ud og redde Ellie. Men det store spørgsmål er, lykkedes Ellie at lokke alle fjenderne væk fra, hvor vi var? Eller er der stadig nogle få, der valgte at blive og gennemsøge byene? Det er noget, som vi ikke ved endnu. Goddammit! Sådan der. Jeg ved ikke, hvor det ene, jeg mindste, jeg havde... Jeg har ikke fuldt liv. Lad mig lige hele mig selv helt op på toppen først, inden jeg går ud. Sådan her. Nu burde jeg ikke længere halte. Hvorfor halter jeg stadig? Okay, jeg skal ud den vej, men... Jeg tænker lige, at jeg vil tjekke resten af huset ud først, inden jeg gør det. Eller er det hoveddøren, jeg skal ud af? Hvis du tænker, at jeg kan gå begge veje. Eller har vi blokeret hoveddøren af? Det kunne godt være. Uanset hvad, jeg kan ikke gå ovenpå. Jeg kan gå ud af den vej, kan jeg gå ud af den her vej? Det kan jeg. Jeg kan gå begge veje. Okay, super. Ellie! Where did she run off to? Hun løb lang væk, hun gjorde. Hun løb lang væk, og jeg ved ikke, hvordan jeg kommer derhen herfra. Men jeg ved, at jeg lige vil tjekke den her by ud først, for det havde jeg ikke tid til sidst. For der smuttede jeg igennem min hest. Mens fjender skød på mig. Kan jeg overhovedet tjekke nogle af husene? Det ser ud til, at de er lukket af alle sammen. Jeg tænkte nok, der stadig vil være nogen. Der er kun tre sniperskud. Hvor er de henne? Der er stadig en et sted. Men hvor blev han af? Svæver, jeg så tre fjender, og jeg kun dræbt to. Amor? Nej. Hvor var ham den anden, jeg dræbte? Og der har vi ham. Dropper windet til mig. Uanset hvad, jeg kan se Joel, han er på toppen igen. Jeg tror, det er Madcat der, det virkede. Så jeg svor, hvor var ham den? Jeg sværger, jeg så tre. Fjender. Oh, der har vi nogen. Der er en økse derovre. Det måske være sneaky. Jeg kan ikke bare gå rundt den her vej. Oh shit. Jeg ved ikke, han vil kravle over hegnet. One way or another, you gotta tell me. He's running. Jeg ramte ham. Måske jeg burde lige lade min revolver helt op, inden jeg fortsætter. Og der. Where is she? Okay, jeg tror det var der, ham den tredje blev af før. Så
Så når dræber ned, så er der kun en, så flygter den sidste, fordi de vil lokke mig hen til det næste sted. Uanset hvad, det ser ikke ud til, der er items nogen steder. Oh, items. Men igen, jeg burde have... Jeg kan lave endnu et medkit. Oh yeah, scrap. Kommer ikke til at ske. Ja, jeg skal bruge hostage, hvis... Jeg skal bruge hostages, hvis jeg skal finde ud af, hvor Ellie er. Men jeg går hen og snakker med den anden. The girl. Is she alive? What girl? I don't know no girl. Wrong answer. Focus right here. I'll pop your goddamn knee off. The girl. She's alive. She's David's newest pet. Where? In the town. But you're gonna mark it on the map. And it better be the same exact spot your buddy points to. Mark it. It's right there. You can verify it. Go ask him. Go on. I tell you, I ain't lying. Og du kommer ikke til at lyve længere. Fuck you, man. He told you what you wanted. I ain't telling you shit. That's all right. I believe him. No, wait. Damn. Wakey. Come on. Let's go. Stop. Hvorfor skader Ellie kun hans fingre? I warned you. I'm infected. Really? So are you. Right there. Roll up my sleeve. Look at it. I'll play along. Men altså, jeg har er mit bid der stadig efter flere. Oh shit. Det er det jo. What'd you say? Everything happens for a reason, right? Og jeg bed hende lige nu. Jeg bed ham lige nu. Looks pretty fucking real to me. Men er han så inficeret nu, fordi jeg bed ham? Oh nej, skal jeg fuck. Det er en fucking knife fight. Åh, men det er faktisk godt. What the fuck is wrong with these? Men det er godt det sneer. Det er godt cover. This is my town. Jeg ved at Joel han kommer på et tidspunkt. Jeg har brug for at komme væk. Men er det en gun shop? Nej. En pet shop ligner det. Infected. What? The girl. She's infected and she got out. This is bad, David. I need you to round up everyone who isn't armed and get them clear out of here. We'll go find that girl. We'll kill her. Let's go. Oh fuck. I'm tired of this shit. Cross the line this time. I've been saying this for months. If it tells him enough, this girl killed our men. Now she's infected. Let's clean this mess up, then we can have a town meeting. Put his leadership up to a vote.
Men igen, jeg har været inficeret lige siden starten. Jeg ved lige, hvordan jeg bare render rundt med det medkit i min hånd. Måske burde jeg tage flasken fra i stedet for. Og der sover, der går han der. Igen, jeg behøver vel ikke dræbe nogen. Hvis jeg er sneaky nok, burde jeg vel bare kunne gå igennem. Den der, vi sniger os bare igennem. Kan jeg dræbe dem og tage deres våben? Fucking dø. Yes. Og de så en stød krop, eller hvad ham der? Ja, det gjorde de i hvert fald. Ham herovre, hvor gik han hen? Gik han opad? Forvirrer mig. Der var en dernede. Hvor blev han af? Anything? Nah, man, I got nothing. Hvordan kan de se mig? Hvem ser mig? Ham her kan jeg godt dræbe. Ham her kan jeg dræbe. I'll clear over here. You. Same here. Godt, lige efter han sagde, at der var clear herover, så dræber jeg ham. Så vil de ikke tjekke det over et godt stykke tid endnu, forhåbentlig. Forhåbentlig. Hvorfor skulle du også kravle ind? Okay, vi spurgte dig bare. Men igen, hvor helt præcis skal jeg hen? Jeg føler, jeg ender med at loope tilbage til, hvor jeg var før. Der er fint herinde. You're easy to track. How did you do it? Gjorde hvad? Hvad mener du med, hvad gjorde jeg? Nowhere to go. You want out? You're gonna have to come get these keys. I know you're not infected,
Det er tydeligvis. That was good, kid. It's gonna be all right. Shit. Okay. Hello, Ellie. Come out, wherever you are. Shame you wouldn't come around. Give up now. Promise to be quick. Promise. Ja, hvordan skal jeg... Hvordan skal jeg komme om bag ham? Okay then. Don't say I didn't give you a chance. Men du gav mig ikke rigtig noget valg. You know, I love how you think that you're better than this. Better than us. Det er jeg tydeligvis. Oh, you crazy fuck. Og der er ammo derovre. Er der det et medkit? Didn't have to be this way, you know. Brought this on yourself. Did. Hvis ilden spreder sig. Han burde komme ud igen. Der kommer han. Slow and steady, bare slow and steady. Vent på, at han kommer et rigtig godt sted hen. Og så derefter sniger du op på ham. Så lige nu. Hvad du gør af? Don't you want this to end? Jeg har ingen idé om, hvor jeg er henne. Den er bobleren af. Er det ham derovre? Ja, han er der stadig. Hvad laver han? Hvad laver han lige nu? Så? Og så Joel. Okay, så vi leder efter en bygning, der brænder. Det er det, vi leder efter. Ej, der er jo stadig fjender i byen, sikkert. Jeg kan tage 100%. This is pointless. I can't see a thing. Just keep searching. She comes through here, we gotta catch her. We should be guarding the shelter. We got an infected running around the town, and we're guarding the damn exit. Look, the kid is deadly. We don't know where she's gonna turn up next. Just keep your eyes and ears open. Oh no!
spread out! Oh, God damn it! Kom, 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 kom rundt den. Kom rundt den her vej. Hvor er han? Oh, jo. Og den sidste. Kom, kom ud af den dør, Joel. Ja, dernede. Der har vi ham. Men hvem så mig? Ja, et. Shit, okay, jeg skulle... What? Hvad er det der for noget bullshit? Jeg ramte hitboxen af det skilt der, joker du? Hvad i alverden er meningen med det? Hvad er det? Hvad er det der, Naughty Dog? Come on! Giv mig min pil tilbage. Giv mig min pil, tak. Det mindste kunne jeg samle pilen op igen. Det er jo altid noget. Jeg ved du hvad, jeg har misset faktisk et hit i den der. Eller rettere, jeg har brugt et hit i den. Så jeg skifter den gerne ud. Hvad er han? Lås med kniv! Det betyder ressourcer! Hey, yo. Og det er en af de der opgraderinger. Røg var 20 sekunder længere. Og røg var 20 sekunder længere. Åh, det er et nyt våben. Nej, det er bare masser af scrap. Det er rigtigt, fordi jeg har noget, jeg vil opgradere. Jeg kunne opgradere min økse, hvis det var. Jeg tror faktisk... Den er et one-hit alligevel, så det ville vel bare være, at jeg får to ekstra slag med den. Jeg tænker, jeg gemmer det. Måske burde jeg lige hurtigt hele. Nej, jeg tænker, jeg venter lidt. Jeg gemmer mine medkits til lidt senere. Kan jeg kravle op på toppen og lige hurtigt samle min pile? Åbenbart ikke. Okay, så the madman is in town. Åh, jeg ser dem. Igen, hvis jeg bare kunne få suppressor på mine våben, så ville det være nemmere. Men igen, jeg tænker, det vil blive for nemt, så hvis du har silencer på dine våben. Fuck. Oh, shit. Come on. Giv mig mine pile. Oh, shotgun shells, dem tager jeg gerne. Ja, hvor var den pil, den er lige der? Faktisk et godt skud, det der. Men jeg ramte ham ikke. Jamen, tanke på, at der er ild i en bygning et sted, så burde jeg vel kunne se noget røg et sted. Hvad er det? Hvad the hell is Ellie's stuff here? Joel, du ved jo, hun er blevet holdt fanget. Sædler. Over. Stort læs, sådan skal det være. Det må vi gøre bedre. Jeg ønsker spil, når de lavede sådan danske oversættelser, at de vil bruge de enheder, vi brugte i Danmark, som kilo i stedet for pund. Ja. Det ville være rart, men igen...
Det er ikke altid, de gider at bruge tid på at konvertere enhederne. Jeg kan ikke lide, at jeg kun må snige mig. Jeg må ikke engang tage min våben frem. Det kan jeg ikke lide. I gotta find her. I gotta find her. Jeg ved det, jeg er i gang. Jeg er i gang, Joler. Åh, oh, for noget. Ellie. Han ved bare med det samme, det er Ellie, der er derinde. Ellie, vågn op. Vågn op, jeg ryster min mus. Vågn op. Oh, pis, han er også... Hvordan er han stadig i live? Jeg har stukket ham ned i nakken så mange gange. Åh, hans machete, ja. Åh nej, det er en af de her sekvenser, eller hvad? Hvem kommer først hen og får den? Det lyder til, at han også kravler. Okay, han kravler ikke. I knew you had a heart. Altid. It's okay to give up. Jeg giver aldrig op. Ain't no shame in it. Jeg fortsætter hen efter den. Just not your style, is it? Hey, jeg er fra fremtiden. Jeg ved, at jeg er i efterfølgeren. Jeg ved, at jeg overlever her. Fuck you. You think you know me? Huh? Well, let me tell you something. You have no idea what I'm capable of. I lige måde, du. That's my girl, Eleanor. It's me. Look. It's me. He tried to... Hvad er det for en musik? Nej, det er ikke slutningen af spillet, det her, er det? Ikke sige, den ruller ind til credits nu. Du ruller ikke til credits nu. Du kan lige våge på at rulle til credits lige nu. Ikke gør det. Det kan ikke være slutningen. Ikke gør det der. Come on. Nej, der må være en epilog. Jeg kender Naughty Dog. Der er en epilog. Forår. Ja tak. Jeg vidste ikke, hvad slutningen er. Måske er det her slutningen. Men ikke slutningen. Det er det hele. Ellie! Did you hear me? No. What? Look. Hospital. This is where we get off. Let's go. Salt Lake, var det der vi skulle hen eller hvad? Så forfærdeligt, jeg kan ikke huske byen fra hvor det er at I tell you on a day like this, I just sit on my porch. Pick away my six string. Yeah, once we're done with this whole thing, I'm gonna teach you how to play guitar. Oh, nice. I reckon you'd really like that. Oh, yeah, prøv at se lige ting her. What do you say, huh? Det er ikke en epilog, det her. Forgive us, ja. Yeah. Okay, det er ikke en... Jeg ser, der er mere tilbage i spillet. Hvis det var epilogen, ville det ikke give mig alle de her ting. Det max health jeg skal have. I dreamt about flying the other night. Oh, nice. Yeah. Never mind. It was a stupid dream. Look at that. Another city. Another abandoned quarantine zone. Jamen, hvorfor bliver karantænezoner efterladt? Altså, jeg kan forstå, at vi havde den der Pittsburgh der, der blev overtaget. Men er forladt? There's that hospital the Firefly mentioned.
Come on, kiddo. Men er vi sikre på, at vi stadig er her? Der er gået et halvt år siden vi var der det sidste hospital der. Hvad er det, det siger mig? Jeg skal ind der igennem, men noget siger mig, der er noget ved den her dør. Okay, det kan jeg se nu, der ikke er. Den er låst. Kom her, Ellie. Maybe we cut through here, huh? Altså, ja, Joel, det er det, vi skal. Oh. Well, we could use that ladder. Hvilket betyder, at Ellie skal boostes op et eller andet sted, som ikke er herover. Det er ikke bare booste hende op lige derop. Jo. Here we go. Ellie. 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 What? The ladder. Come on. Right. Noget galt. Noget du vil snakke om. Du ved, du kan snakke med mig. Kunne jeg starte en eller anden valgfri samtale, hvis jeg gik hen til hende, inden jeg prøvede at lave det boost der? Drop den. Oh my god. What is it? Ellie. Ellie? Ellie. Oh shit. You gotta see this. What is it? Åh, vent, jeg tror jeg ved hvilken scene der kommer op nu. Man får de der små flashbacks. Selvom jeg lige har spillet spillet, men ser man kan et spil som det her, du kan ikke undgå at se gameplay clips fra det. Og jeg er ret sikker på, at jeg ved, hvad der dukker op her lige om lidt. Come on, hurry up. Let's see him here. Og giraffen. I won't. Flere. What are you doing? It's all right. Hvad er den? Hey, fella. Hurry up, come on. Go on. Hey there. So fucking cool. Oh, what? Where's it off to? Vi skal ind til sin familie. Slow down, kiddo. Come on. Det er en ting, man må give mig sådan nogle af de her post-apokalyptiske verdener her, man ser i fiktion. Naturen er bare utrolig smuk i dem. Det ærger mig virkelig, hvor meget menneskeheden ødelægger jorden. Fordi altså, ser man bort fra alle de her bygninger, der er ruiner, så er det jo smukt det her. Prøv at se majestatiske dyr som girafferne, der bare vader rundt og lever sit bedste liv, tror jeg. Ah, det er virkelig smukt. Altså, hvor løb jeg lige hen? Op ad den stige, eller op ad den her stige? Eller trappe hedder det. Ja, det var der, jeg kom fra. Lige tjekke, om der var noget. Det var der ikke. Oh, man. Og der var mange flere, end der var lige før. Hvad er det? Smukt. Så. Everything you were hoping for. It's got its ups and downs, but
You can't deny the view, though. Jeg ved det, det var det, jeg sagde lige før. Hvad er det for et bjerg, der er i baggrunden? Først nu, jeg lægger mærke til det. Hvad er det? Var det Utah, synes jeg, det lignede på plakaten lige før? Jeg har fuldstændig glemt, hvor det var præcis, hvor destinationen var. Men igen, med tanke på, at det tog os et halvt år, om vi kommer hen, så giver det god mening. We don't have to do this. Jo, vi gør. What's the other option? Go back to Tommy's. Be done with this whole damn thing. Vi er her. Vi brugte et halvt år på at komme hen, og nu siger du, at når vi er her, at vi ikke behøver. Nej, Joel. I can't be for nothing. Men jeg er desværre bange for, at det måske er for intet. Fordi, altså, hvis vi får lavet en vaccine nu her, menneskeheden bliver reddet, hvorfor er der så en toer? Og jeg tror vist også, der har været snak om, at de er i gang med at lave en træer. En Last of Us 3. I know you mean well. Men... But there's no halfway with this. Det er fedt, at man... We'll go wherever you want. Men det slutter ikke. Well, I ain't leaving without you. So let's go wrap this up. Det slutter ikke noget tidspunkt snart. Vil klare at sige det. Og tegneserie, ja. There's another. Bog 9. Jeg har da stadig træer eller noget. Jeg er ret sikker på, at jeg ikke har set, at vi har forsamlet træerne op. Eller også gjorde vi det. Måske var det en af de første, jeg bare glemte, at jeg fik træerne. Jeg ser min tegneserie et eller andet sted. Hvor ser jeg min tegneserie? Jamen, det er mit værktøj. Jeg behøver ikke kigge på værktøjet. Ja, jeg har åbenbart ikke brug for at se, hvilke tegneserier jeg har. Well, this place takes me back. How so? That was right after everything went down. I ended up in a triage just like this. And everywhere you looked, you just saw families torn apart. Whole damn world seemed to have turned upside down in a blink. Det er til hårde tider. Yes, it will. I can't imagine losing someone you love like that. Losing everything that you know. I'm sorry, Joel. Ja, du behøver ikke tænke på det. Det er okay, ja. Det var igen, det var over 20 år siden, da. Selvom det lyder ikke på Joel, som om han er rigtig er kommet over det endnu. Men igen, altså, jeg vil jo ikke vide noget om det. Jeg har ingen idé om, hvad han føler helt præcis, piller. Og vent, jeg ved, det er mit sidste værktøj. Jeg tror bare, der er ikke kun 5. Jo, det var det. Der var kun 5. Godt så. Betyder det, at der kommer en workbench her om lidt? Du er rart. Jeg kan ikke gå i nogen steder derovre og ligner det. Jo, en workbench lige der. Og et kort. Over container, evacuation, hospital, no more supplies, gone, ja. Okay, kan jeg opgradere noget? Og vi snakker rækkevidde, jeg tager rækkevidde med en shotgun i stedet for. Det tænker jeg vil være en lidt bedre opgradering, ja. Og igen, den kan skyde længere, ved jeg polerer den hurtigere. Ja, jeg tager den. Mere power. Så burde det ikke være, at jeg skal have et headshot for at dræbe.
Så, og så burde jeg ikke kunne opgradere mere. Nej. Jeg skal hjælpe os ud. Og så kom med, Elie. Og hvad er det, jeg sagde, vi skulle hen her? Bussen, igennem bussen. Hey Joel, I got something for you. Oh yeah? Here. Yeah? Maria showed this to me and I stole it. I hope you don't mind. Kom ind på, hvad det er. Oh, Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad vil du sige, Joe? Well, no matter how hard you try, I guess you can't escape your past. I samme tanke på, at det er gået et halvt år siden hun stjal det billede. Tror de det første nu, du valgte at give mig det? Men på en eller anden måde værdsætter jeg det, tror jeg. Hold op på taget. Nej. Hvorfor vendte kameraet mig om? Okay, hospitalet er lige derovre. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at gå ned i den tunnel der, men noget siger mig, at det er den eneste vej, jeg kan. It's gonna be different. I just know it. What do you mean? They're gonna be there. The fireflies. I'm sure of it. Altså, jeg håber, men igen, noget siger mig, at vi ikke får lavet en vaccine. Det er en af ulemperne ved at starte på en serie, og du ved, der er flere spil, der kommer efter. Fordi igen, jeg ved jo, at der er mere i historien, der kan blive fortalt efter det her spil. Hvilket betyder, at det måske ikke bliver en happy ending, vi får. Hvad fanden er det? Åh, det er bare en big guy. Jeg skulle lige til at sige, at jeg synes ikke, det lød bekendt. Jo, der er flere rundt omkring. Jeg vil dræbe de andre først. Hvis det er muligt. Det der nede, det er en klikker. Så hvis jeg bare går stille, så burde den ikke kunne høre mig. Men jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske, hvem den store. Jeg tror vist, han kan se op mig. Der bare dø stille. Jeg tænker, jeg kunne vel snige mig udenom den, og det tænker jeg gør. Jeg tror ikke, den vil droppe noget vigtigt for mig. Noget herovre. Flammekaster, amor. Ikke rigtig, fordi jeg bruger den.
I know, let's just keep at it. Er det den vej, jeg skal? Først og fremmest, jeg vil lige se, om jeg kan få min pil tilbage fra ham herovre. Hvor jeg ikke. Det ligner en måde at lube rundt på, at jeg vil komme ud af dem derovre. Der må være et eller andet derinde. Hvorfor bliver græs lilla? Eller lilla, hvorfor bliver det orange? Af blodet? Jeg ved det ikke. Og jeg tror ikke, jeg finder ud af det. Jeg er fuld af alt. Vi tænder en lygte, så vi kunne se noget. Kan jeg skulle igennem dem der? Ja, det kan jeg. Jeg mindst har prøvet en gang, hvor jeg ikke kunne. Men jeg måske ikke. Stop. Fik jeg kun én pil tilbage, kom over. Stille. Klart. Nogle gange. Når jeg har min finger, den kommer til at trykke på E. Når jeg har mens jeg holder W, det er skide irriterende. Og sådan der, og rifle ammo, det er faktisk godt. Hey, jo, det var, jeg tænkte nok, jeg ville komme ud på den her side. Hvad er det der? Det er en machete. Endnu en big guy. Jeg har kun én pil tilbage, det er ikke godt det her. Der er to big guys. Shit. Okay. Klar at gøre bomberne. Oh shit! Er det nok til at lokke dem væk? Hvordan så de mig? Jeg har fået noget bullshit. De står også i shot. Åh nej. Ja, hvad sker der, hvis jeg bare løber fra jer lige? Bare bliver stående. Ja, jeg skulle lige til at sige, det har vi sgu ikke tid til. Der er tre af dem! Okay, en døde.
spiller ham deromme. Han må da snart være død. Alt for lang tid. Alt for meget besvær. Der har ikke engang brug for flammekaster, amor. Hvor dropper de det til mig? I think we got all of them. I think you're right. Det kunne, vi kunne have gjort det meget nemmere. Ja, den her pistol kunne have også været god at bruge. Tid til at stokke op på mine ressourcer igen. Ja, det burde være fint indtil videre. Godt så. Men jeg tænker, jeg ved ikke hvorfor, men jeg tænker, at det her kunne være et godt sted at slutte det afsnit for nu. Så tak for jer som alle sammen. Skulle I videoen, giv gerne en like. Hvis jeg flere videoer laver, så giv endelig et subscribe. Og så vil jeg se jer i næste afsnit af The Last of Us, eller hvad jeg laver. Hej hej!